Okay. Velkommen, og tak fordi du gad deltage i vores Tænke Højt-test. Professionelt. Testen er en brugervenlighedstest af programmet Spotify og ikke af dig. Tænke Højt-testen består af 4 dele, hvor der er følgende spørgsmål til. Din opgave er at løse de forskellige dele på bedste vis. Når du mener, at opgaven er løst, giver du besked til mig, testlederen. Hvis du mener, at opgaven ikke kan løses, giver du også besked. Det er vigtigt for kvaliteten af testen, at du fortæller og siger din mening samt, hvad du gør selv. Fuck, du følger nogle sørgelige personer. William! Skal jeg ikke sige, hvad jeg mente? Var det ikke det, der gik ud? Nej, du er ny bruger på Spotify og vil gerne have en playliste til, når lektierne kalder. Det er derfor vigtigt for dig at finde noget godt musik, du kan koncentrere dig til. Okay. Opgave. Find en playlist, der er god til at koncentrere sig til. Du skal fortælle, hvad du gør. Jeg skrev mit eget navn. Jeg skal lige... Det er sgu ikke MacBook, det her. Du er en ny bruger. Okay, så kender jeg en, der hedder William Brorsen, og han er et musikgeni af den anden verden. Yes. Så ham går jeg lige ind på, fordi han siger, at han har noget godt musik. Yes. Og så finder jeg lige hans playlist, der hedder... Den hedder... Ja. Er der ikke noget, der skal sove til ham? Study Vibes, jeg har fundet den. Skal jeg følge den? Ja, okay. Scenarie 2. Du er helt vild med The Beatles, og kunne derfor godt tænke dig at undersøge, hvornår en sang er udgivet. Find ud af, hvornår sangen Here Comes the Sun af Beatles er udgivet. Jeg tror ikke, for jeg havde lyst til at høre mig. Fortæl mig, hvad du gør, Vito. Undskyld, jeg søger på The Beatles. Så går jeg ind på The Beatles. Så finder jeg deres album Here Comes the Sun, og så ser jeg, hvornår den er udgivet. Jeg skulle nærmest tro, jeg var professionel, hva'? Den er blevet remasteret i 2009. Jeg ved ikke, om de har den rigtige på her. Alt er remasteret. Så det du gør, det er egentlig bare, at du scroller? Nej, jeg kunne sikkert også søge på det. Men det virkede bare ikke som, fordi det er jo en af deres mest spillede sange. Lige der. Wow, kammerat. Kan man få den datoen, eller er der kun årstal? Du kan sikkert få details. Det er simpelthen sjældent. Men det er ikke lave sjældent ting. Nej. Moment, så du Måske. Højre klikker. Jeg ved, hvordan jeg får det væk. Kan man sige about? Brugervenlighedstest. Kan du huske, at det er... Jeg har fundet den. Det er sikkert det andet. Wow. Det er godt nok en voldsom computer, du har. Hvad trykker man for at få sådan en søge? Jamen, så giver man op på dig. Jeg tror ikke, at der er en i Spotify. Jo, det er der altid. Det er der altid været på min. Jeg skal bare søge for det. Må jeg give op? Det er det ikke. Du siger bare, hvis du ikke kan finde den. Selv hvis du ikke kan finde det, Nej, jeg giver ikke op. fortæl mig, hvad du så. Så søger jeg, i stedet for at søge på bandet, så søger jeg på sangen. Jeg kan kun finde den remastered version. Der står godt nok albumet, det blev udgivet i 1969. Okay. Og det hed Abbey Road. Ja. Okay, vi går videre til scenarie 3. Du er på udkig efter nye sange til din playlist. Du kan godt tænke dig noget inspiration til sangen efter din musiksmag, og ved, at dine venner deler samme musiksmag som dig. Find venner med samme musiksmag som dig selv. Jeg søger på Mark Terkelsen. Jeg ved, han har samme musiksmag som mig. Og så går jeg ind på Public Playlist, og så spiller jeg den her, fordi den ser god ud. Hvis det var, at du ikke vidste, at han havde samme musiksmag som dig, Ja. hvordan vil du så finde ud af det? Altså, hvis mine venner?
finde venner med samme musiksmag, hvis du nu ikke vidste, hvilken musiksmag de forskellige havde? Så vil jeg nok bare søge på dem. Dine venner? Ja. Okay. Altså hvis jeg skulle finde en ven. Spørgsmålet er at finde en ven, der ikke er en musikgenre. Find en ven med samme musiksmag som dig. Vi er sikkert trykke noget smart, som jeg ikke ved hvad. Nej, så vil jeg bare søge på dem, og så vil jeg tjekke deres playlist. Okay. Scenarie 4. Du har nu fundet en mega god sang, du bliver nødt til at dele med dine venner. Dine venner har Spotify, og vælger derfor at sende sangen over Spotify. Del en sang med en af dine venner over Spotifys beskedfunktion. Okay. Jeg finder en sang, og så venstre klikker jeg, og så trykker jeg share. Og så når share åbner, så vælger jeg Spotify. Velkommen til Windows, tror jeg. Der er så sådan her, jeg blanger. What the fuck? Det er en joke, ikke? Jeg holder på. Derfor skal du sige, at der er en gruppehøj omkring alt, What? Hvad skulle jeg dele den til mine venner på Spotify? Du skal sende det i en besked. Ja, det kan jeg ikke. Ikke på den her. Altså, jeg trykker bare den her, og så share. Hvad er det for nogle forskellige? Det er Facebook og Messenger og sådan noget. Men det plejer at være en, hvor der står Spotify. Den her, det er bare et... Hvem er den der filmer? Det er en mail. Eller det er et telegram. Jeg ved ikke, hvad det er. Desværre. Så ikke muligt eller hvad? Altså, jeg kan dele det igennem Messenger. Men ikke Spotify som sådan. Okay. Jeg er Tesla, og vil stille dig et par spørgsmål som afslutning. Du vil svare ærligt på spørgsmålet. Hvad synes du generelt om Spotify? At det er en god musiktjeneste. Den er gennemført. Hvad synes du om designet? Det er også fint. Jeg synes, det er ret sjovt, de har valgt et sort tema, hvor de fleste software og programmer, de er sådan, du ved, med en hvid interface og sådan noget. Hvad synes du, eller synes du, det er en vigtig future at finde information om sangene og så videre? Nej, ikke igennem Spotify. Jeg tror også, det bliver for meget et hassle. Altså, de skal have mega database, hvis de skal have sådan et stykke info om hver en sang, ikke? De har godt nok addet det der hedder Genius, hvis jeg har set det. Lyric Genius. Ja, det synes jeg er en meget god feature. Det er meget sjovt, hvis man nu sidder og hører en sang, og så forstår man ikke rigtigt, hvad der bliver ment med det. Så swiper man lige op i gang, så kan man næste. Er Spotify noget, du vil bruge igen? Ja. Vi siger tusind tak for din deltagelse.